Han er den dansker, der har deltaget i flest reality shows. Han er nok også den danske mand, der bruger længst tid foran spejlet. Han siger selv, at han har scoret mere end 300 piger. De scoretricks vil han nu, selvbrunerkongen Sydney Lee, dele ud af. Du har lavet din egen scoreskole på BTTV. Ja. Velkommen igen, Sydney. I meget fuld tilstand. Ja. Ja. Men nu er du ædru, ikke også? Jo. Eller sådan, sidst du var semi. Var du i byen i går? Ja, jeg tog lige en all-nighter. Hvad er det? Så, du ved, op hele natten og Jack Daniels og... Ja. Ja, ja. Og en kul tjekker. Det er jo en af dine varemærker også. Skål. Skal vi... Skål. Nå, du kan lige dreje. Men er der alkohol i? Skal jeg bare lige ved? 5,4. Ja, det går du tager bare en tår. Men Sidney, jeg skal lige høre, inden vi skal have din scoretræs. Har du været sammen med 300 kvinder? Lidt. Det har jeg, ja. Laver du så sådan en liste, siden du ved det? Der er jo mange, der ikke lige har styr. Ja, men jeg har sådan noget, der hedder klæbehjerne, tror jeg. Altså, jeg kan huske årstal på alle film og videospil og musikvideoer, jeg har set i mit liv. Og jeg kan bare huske, hvornår jeg var sammen med dem og dem og dem. Og for hver måned og hver uge og hver år. Altså, det er frygteligt. Hver minut? Stort set. Har der været en Jeanette? Ja, mange. Har der været en Diana? Ja. Har der været en Anna? Mhm. Se nu der. Hvad er tricket så, Sidney? Fordi... Altså, nu har jeg jo været ude af markedet, om man så må sige, de sidste måske 23 år. Og det vil sige, at jeg kunne godt være lidt rusten. Hvad gør jeg, hvis jeg nu skulle ud i aften til en lille fredag og ser en sød pige op i baren? Hvad gør jeg? Du, drug rape, så? Nej. Det må man ikke spørge. Sådan hjemme i hvert fald. Ej, undskyld. Hvad gør man? Gå op. Altså, det lyder meget kliché, men vær dig selv. Nu er jeg blevet en meget offentlig person, men folk... der tit har fordomme mod mig, så prøver jeg at gå og snakke med en pige, og så er de faktisk overrasket over, hvordan jeg er, og stille og roligt ned på jorden. Men det er jo noget med, at du er kun til mørkhårede piger. Ja, mørke. Altså en type som mig, for eksempel. Er Camilla mørk nok? Hun er godkendt. Hun er godkendt i den mørke, i den mørke afdeling. Ja. Camilla står i børn, I står for, du får en kuldshaker, det gør Camilla også, siger vi. Hvad siger du til hende? Altså, hvad åbner du med her? Jeg er for gammel først og fremmest, er jeg ikke det? Nej, overhovedet ikke. jeg går ned til 20 år, og så går jeg op til altså, den ældste, jeg har været sammen med. Hun har været 47. Okay, så kan jeg lige være med nu. Ja, du er lige fyldt 19, jo. Ja, selvfølgelig. Ja. Og så åbner du ved at sige, hvad så? Jeg bruger mit Terminator-øje, scanner lokalet for mørke piger, kvinder. Det er det, der interesserer mig, det der, jeg tænder på. Og så går jeg over til en eller anden indisk pige, eller en afrikansk, eller fra Brasilien, og så... prøver jeg bare, altså du kunne højst få et nej. Hvad siger du så? Jamen, altså hvis det er danskere, så kender de mig selvfølgelig. Og så prøver man at give dem et billede, hvis de har set lidt for meget tv med et eller andet, hvor jeg var ude single liv eller et eller andet scoreprogram. Men er der bare noget, der virker hver gang? Altså den der med, er du herfra, eller tror du kærlighed ved første blik? Nej, sådan noget med, sådan, gjorde det ondt, da du faldt ned fra himlen eller sådan noget. Altså det bruger jeg aldrig. Altså, det gør du ikke. Nej, altså jeg er bare mig selv og prøver at være... Altså, og selvom at man er kendt, eller du er bare helt almindelig, så bare prøv at være dig selv, og så går og se, hvad der sker. Altså, du går højst på et nej. Giver du hende komplimenter? Ja, det gør jeg. Altså, nogle gange... Altså, jeg har taget nogle rigtig slemme nogen. Hvad for eksempel? Jamen, helt med knaller, der overskæg og harskår kørende i hele hovedet, og fuldstændig lige så høje, som de har brede, og... Altså, det kommer an på, hvor fuld jeg er. Altså, hvor beruset er. Og selv dem giver du komplimenter? Ja, jamen, det gør jeg. Altså, hvis klokken er 3, og jeg ikke har fået nogen med hjem, og der bare skal ske noget, så er jeg stort set ligeglad. Men Sydney, det går ned ad bak for dig i øjeblikket. Du har fået fast dame på. Ja, det har jeg. En lille en af slagsen. Ja, men jeg er rigtig glad for hende. Hvordan scorede du hende? Jamen, jeg var nede og gæstevært til hende nede i Åbenrå. Og så var jeg hyret dernede. Det var sådan lidt dårlig stil, fordi jeg blev betalt for at underholde alle, og så serverede jeg 2 øl eller sådan noget, og så jeg hende stå i baren, og så stod jeg hele den time, hvor jeg skulle stå og underholde, så stod jeg kun og snakkede med hende og gav hende fri bar og sådan noget. Og så blev jeg meget, meget hurtig kærester, faktisk på Valentine's Day. Fordi når folk skal ud og score, så er der jo rigtig mange, der også gør det for at få en kæreste. Mm-hmm. Hvad gør du så for at holde på kæresten? For at holde på kæresten? Behandler hende godt. Tæver hende en gang imellem, men ej. Du går fra at være nu at være score-eksperten til så at være samlivseksperten, altså med fast, i fast forhold, ikke? Jamen, altså, det kræver selvfølgelig 2, når man er i et forhold, men altså, jeg prøver bare, hvis jeg virkelig vil med hende, det har jeg ikke prøvet så mange gange at have den, som er virkelig forelsket, men
behandle hende rigtig godt og tage ud og spise og få hende til at føle som den mest vigtigste person i verden, som en prinsesse. Ikke? Ja. Nu skal vi lige skal prøve at opsummere. Så det, du siger, Sidney, hvis vi sådan tager score i forhold til Mikkel, kom ind på diskoteket, inden klokken 3, så er det ikke de desperate. Efter de klokken 3, så er det de desperate. Ja, det vil jeg sige. Yes. Men mindre det er en afterclub. Find ud af, hvilken type. Er du til mørk, er du til lys, høj eller lav? Så går du Terminator. Hen. Og så ikke scanningen. Øjet. Ja. Øjet. Og så skal man ikke sige platte ting, som det, du havde sagt. Det kan man godt. Altså, hvis du er i Viborg eller sådan noget, der virker det inde på Daisy. Det er helt sikkert, ikke? Men altså, her i København, der vil de bare sidde, ej, hold kæft. Hvad virker der? Jeg skal bare lige vide det. Altså, skoreblikker, typisk noget... I Viborg? Jamen, der går der over sådan, hey, hvor ser du godt ud, og hvor du ligger, og skal vi hjem til mig og rykke, og sådan noget, og høre noget DJ Alligator og sådan noget, ikke? Altså, det virker jo ikke i København. Lad os se, ikke? Men jeg kunne godt prøve alligevel den der, tror du på kærlighed ved første blik, eller skal jeg lige gå ud og komme ind igen? En af det egentlig i hvert fald. Ah. Ja, det... Sidney. Prøv lykken. Mere scoreskole på BTTV. Yes. Held og lykke derude, tak. Og tak for episode. Tak for episode. Det er altid en fornøjelse.